Hej folkens, og velkommen til Most Wanted, den stilgode Let's Play. Vi kommer ind igen med vores nye bil, så vi skal finde ud af, om der er noget der. Og jeg skal lige have lyden lidt op. Og det ser ud til, at den brummer rimelig godt igennem. Så det var jo så over at finde et løb, der ikke er for svært. Fordi det var det andet der. 1,3 km, medium. Hov. Personlig score er ikke sat. Den kører vi derover til. Og jeg har fundet ud af, hvad det der tegn, som jeg snakkede i en tidligere display, var. En lille rød ting, der kom frem. Jeg tænkte, hvad er det for noget? Det er autosave. Det er sådan, bare lige for jeg kan se, så er der save. Der var en bil. Skal vi ikke lige overse, hvad der er for noget? Jeg kan så ikke helt forstå det sådan, når du så har taget bilen, så har du prøvet den bil. Så kan du så, ja. Og det er så støj. Så kan man så skifte til den igen, for I kan se her, hvis jeg vælger change car. Så nu har jeg flere. Så jeg ved ikke om jeg skal vælge bilerne. Den her, den kan man så købe, åbenbart. Hvad er det? Man skal købe det der ekstra noget på bunden. Der er også noget multiplayer i det. Ingen anelse, jeg ved ikke noget om spillet. Kom gået ind i det, og med det synes jeg ikke, at det er så brugernemt. Jeg ved ikke, om der er andre, der har spillet, der vil give mig ret. Eller om man bare skal have spillet en masse lidt for speedspil for at finde ud af det. Wow. Se, der var også en bil. Der var en for. Og det er det, hvis jeg går ind i banen, så lander jeg et eller andet sted. Så tror jeg, jeg ved så ikke, om jeg har fundet den. Lad os se, om det er nok, at jeg bare har kørt over til den. Change car. Der står Ford. Den er ny. Er det så den? Det finder vi ud af efter løbet. Så finder vi ud af, om det fungerer sådan. Nu kører vi over og kører løbet. Og der får jeg altså unlocket noget ved at vinde, hvad jeg kan se. En lille video igen. Og så er der raceløb. Det er et... Wow. Starter rigtig dårligt. Vi... Kom så. 3,8 km. Det er ikke så meget. Der skal jeg altså fart på. Og så er der politi også. Dejligt. Så er vi kørt. Kom så. Der skal fart på. Ups. Hvad er det med dig? Sådan der. Godt lige det med at banke ind i folk. Det er altså lidt anderledes i andre spilspil. Hvor det er mere realistisk. Der kan man ikke banke sådan ind i folk. Wow. Det var en tredjeplads. Ej, han skubber. Kom så væk. Kom så. Skal vi den vej. Kan vi ikke lige smadre ham der? Det kunne blive. Wow. Han havde med en fart på den der politibil. Wow. Man skal ikke have dårlige nerver, man skal sabe med at være hurtig til det her. Det kan godt gå galt. Hvor er det, jeg skal hen? Jeg skal lige ud. Skal den her vej. Jeg har en politibil lige i røven, eller hvad? Det har jeg. Så skal vi flyve. Op og flyve. Jeg kan altså også spille sådan her. Som jeg lige nåede at se. Jeg skal nok lige vise jer det igen bagefter. Men røg jeg ikke på den første plads? Der røg en ind foran mig. Eller hvad? Eller var det bare... Det tror jeg faktisk bare var online-mæssigt. Fordi jeg synes, der stod Musidrengen. Det mener jeg, det er en af dem, der spiller. På wow. Fordi jeg kom vist på en første plads. Ja, Musidrengen, det er dem, der har spillet online. Det er altså 104 point eller et andet. Så de har klaret noget bedre end mig. Et eller andet.
Ingen anelse. Det er min origin, jeg godkender bare folk efterhånden. Siger det OK. Folk må gerne ansøge mig der. Men nu skal vi så lige slippe væk fra politiet en gang. Kom så. Det gik ikke så godt. Der var en politibil. Nogle af politibilerne, det er helt åndssagt, sådan de kører. Men andre af dem, det er helt vanvittigt. Så dårligt de kører. Så skal man altså derover for at komme igennem. Sindssygt, jeg fik meget politi efter mig. Det er altså også noget, man skal bruge meget tid på, det her spil her opdaget. Det er jo også mest efterlyst, må det være, ikke? Men når man så har kørt et løb, så skal man så bruge tid på at køre fra politiet bagefter. Så det her hjælper mig ikke så meget igen, tror jeg. Jeg skal være ude af syne, når jeg gør det, men nok. Holy shit. Klask. Jeg tror, vi drejer den der vej. Kom så. Kør. De har ikke noget at se mig. Kan jeg vide, om han der når at se mig? Det tror jeg ikke. Se, der er en skruenøgle deroppe i venstre hjørne på minimum. Så der er altså nu, så vidt jeg har forstået, så hvis jeg kører igennem den, så er jeg sluppet væk. Fordi så blev bilen fra... Nej, det røg bare lidt ned. Det var ikke helt. Det troede jeg ellers. Og så safede den lige. Det var det ikon, jeg snakkede om. Kan jeg vide, om han kan se mig fra den ene side til den anden her? Det så han ikke. Det var jo meget heldigt. Så nåede vi væk her. Sådan der. Yes, sir. Og så skal vi så lige finde noget mere løb her. Yes. Det er så lige det, jeg har kørt, eller hvad? Synes jeg. Eller er det der, jeg har kørt? Jeg kan simpelthen ikke finde noget andet. Fordi kan man så bare blive ved med at køre dem og få flere point eller noget? Jeg skal ikke ned og køre hard. Personlig time. Sat time. Ikke noget. Hvis det så er den der, så lige se hvad der står. Simpelthen ikke finde ud af, hvad for nogle løb, der har kørt, der ikke har. Så der står en personlig bedst. Ej, der står også en best time, så det er den, jeg har kørt. Det her, det er altså et andet løb. Hvor langt var det her væk? 2,8. 1,7. Medium. Det kan vi godt se. Den her bil kan jeg godt lide. Så. Kører vi sgu. Wow. Nu håber man ikke med en politibil. Man må køre den forkerte side af vejen. Så kommer de nok efter en. Kør. 202 bliver lige målt. Og den der. Så er racerløbet lige her. Der var altså også en bil. Men jeg ved så ikke bare... Den der, det er måske en shopmesse. Nej. Så tror jeg, jeg har fundet, når der er kommet den der. Jeg tror altså, det er sådan. Jeg ved det ikke. Der er også et løb lige dernede. Der var en politibil. Den gider vi altså ikke lige nu. Nu skal vi altså overkøre det her løb, og så lige... Sådan der. Ved at få styr på det. Mere eller mindre. Og der sidder sikkert nogen af jer derude. Griner. Og der kan man se her, musedrengen. Igen, han har en tid på 1 minut og 11. Så kan vi jo sammenligne, hvor skød jeg er. Åh, kommer de politibiler. Jeg tror, det er noget med, at jeg skal køre væk fra politiet. Og så har han været 1 minut og 11 om det, så jeg skal se, om jeg kan gøre det hurtigere for at slå her. Og jeg skal starte med at køre ud over og flyve. Det er for fedt. Bum. Yes, sir.
Så er det så spørgsmålet, om han har kørt det, forstår mig ret, den her bil, eller det er en anden bil, eller hvordan. Eller det er et løb, der kun hører til den her bil, der er ingen ensom. Der er meget forskel på, hvilken bil du har, om du har en os og alt muligt. Shit. Det smadrede sig af. Regn med at lige kunne skubbe dem. Man skal altså helst ud til kanten, tror jeg, at skubbe dem. Nå, så kan jeg da komme igennem. Sådan lidt ringer, man ikke bliver fanget af at køre ind i sådan en. Og crash. Det der, det er altså ikke så godt lavet. Det kører sådan. Der burde de jo bremse ind foran mig. Wow. Sådan der. Jeg får ikke bedre end musedrengen i hvert fald. Det er der sikkert og vist. For jeg kan sgu ikke komme af med det her politi. Kom så. Jeg kan ikke være rigtig, jeg kan blive ved med at have det efter mig. Wow. Ej, en gang til, mand. Jeg var tæt på at blive anholdt der. Meget tæt. Jeg tror, jeg får svært ved at slippe for dem her. Hey, der var ellers et lille hul. Jeg kom igennem der. Står det der oppe i toppen? Det kan ikke være rigtigt. Jeg skal helt op og have 152. Åh, shit. Jeg skal op og have 152.000 af de der point. Jeg smadrer så mange politibiler og sådan noget. Det kan godt være, det er det. Jeg har misforstået det. Jeg er som sagt ikke så god ting, så... Og så er det samme også godt gået. Wow. Han vælter jo bare ind i mig, mand. Så han klarer det på 1 minut og 11 sekunder. Nu bliver jeg taget. Det gør jeg ikke. Jeg tog lige 500 ringe, hvad jeg har. Årh, 575, sådan der. Der er sådan nogle voldsomme politibiler, dem der. Kan være, at man lige skulle reparere ting her på. Det skulle også åbenbart ikke. Ja, så skal jeg lige møde politibilerne igen her. Når der kun lige at få lidt væk fra dem. Nej, så vælter jeg lige den der bilen for fanden da. Kom så. Åh, shit. Det her, det bliver svært at undgå. Nej. Kom bare. Det der er åbenbart, hvad jeg har i toppen, det er, hvad jeg har i alt eller sådan. Jeg tror, jeg skal have undsætte med det, der er nærmest umuligt, synes jeg. Og nu kan den her bil snart ikke køre mere, tror jeg. Skal jeg altså lige overreparere den, tror jeg. Den kan jeg snart ikke hænge sammen. Sådan der. Og ja. Haha. Kan jeg lige snyde. Så vi kan slippe væk fra det her lortepoliti. Nej. Der er så noget lort. Der røg noget dækværk. Det har jeg sgu ikke se. Så skal jeg finde et sted at reparere. Det er da helt sikkert. Så lidt blat, jeg kan køre så hurtigt. Og kontrolleret alligevel. Og dækkene smadrer. Helt kontrolleret kan jeg så heller ikke. Det kan jeg godt se. Hvor så det godt ud.
Men jeg er derude i store problemer. Gør vi lige så op. Hvor fanden kom han fra? Hold af fag. Det bliver jeg nødt til at se videoen for at se, hvor han kom fra. Det er så det. Det lød jeg så ikke se, mand. Det skal så meget repareres, hvis jeg skal slippe væk fra det politik. Men vil sige, jeg får skaffet mange af de der penge sammen i hvert fald på det her. Ja, så er jeg lige slået væk fra dem. Så vælter der lige sådan en politibil ind i mig. Og der er politibukader og hele muligheden. Det bliver jeg bust. Jeg skal ikke over til det her. Så skal vi altså finde et sted at operere. Det skal være hurtigt. Der var noget der. Den skal vi altså finde. Jeg kan ikke køre. Kom nu. Tak. Så kan jeg sgu da køre lidt. Vi tager lige den her vej. Ej, hvor kører jeg dårligt lige nu. Det var helt vildt. Sådan. Wow. Jeg ved ikke, hvad. Crash, mand. Skal jeg så bakke som det første? Eller? Nå, de holder der. Kør nu. Jamen, det bliver nok det hele den her episode, den går på. Det er at slippe væk fra dem her. Ellers kan der stå medium udfordring, så det kan jeg godt klare. Hold da. Og så skal vi altså derud. Så dækken ikke røg. Det er altså det værste. Så fik jeg da reddet den igen. Jeg synes sabre det. Det er også oppe på max. Okay, jeg tænkte, ej, jeg parker lige. Eller bremser lige, så kan være, at den kører helvede til. Ah, nej, den kører lige op i røven på mig. Jeg kan simpelthen ikke se, hvordan jeg skal slippe væk fra politiet på den her. Hver gang jeg begynder bare lidt, så mister jeg kontrollen over bilen, synes jeg. Den er altså også bare smadret. Men selvom jeg ikke havde det der, så havde jeg politiet været der. Og se, kommer der sådan... De rører mig bare. Den bliver altså godt smadret, den her bil. Hold kæft, hvor er de voldsomme. Hold op. Så det er måske en chance for at slippe væk, det her. Der er fandme lang tid, før jeg er sluppet væk. Det hjælper lidt. Sådan der. Kan vi køre forbi her uden at... nej, han kan. Nej, nej. Møj. Shit. Jeg troede lige, jeg havde den. Var det nederen? Kom så. Hold da, jeg flyver ham. Ej, så kører jeg galt, mand. Nej, hvor er jeg ringet til det her. Kom nu. Ej, han kører tilbage. Så opdager han. Der opdager han. Sagde mig også mange politibiler, synes jeg. Der var nu for lov til at slippe væk. Jeg klarer aldrig den her, tror jeg. Men jeg er sådan, jeg kan ikke bare opgive og sige, så lader jeg mig blive bustet eller noget.
Men jeg kan jo heller ikke blive ved i 2 timer på pakken. Wow. Jeg har taget mig 10 minutter lige nu. Jeg har fået den lidt ned, for den er ikke oppe på max mere, men altså, der er fandme langt endnu. Jamen, vælter der. Kom så. Nu har jeg chancen for at få den lidt ned igen. Sådan der. Ej, han sindssygt også hurtigt ser mig, mand. Det er helt vildt. Men altså, jeg kan godt lide, at der er noget udfordring i spillet. Jeg synes bare, det er forvirrende at finde rundt i mapsen, og så i de forskellige baner. Kom nu. Og jeg har fået den ned på 3 nu. Og ja, de er så virkelig voldsomme, de der biler. Det er helt ekstremt. Politibilerne. Nu er jeg så lige igen her. Nu er den oppe på 4 igen nu. De er altså helt vilde. Det er splitsekund, den er også lidt væk. Så kører der en lige bag ved mig her. Kan jeg komme ind? Kom op i røven på mig lige om den. Så slap af med ham, så er der en mere. Tak. Det var da rart. Lad mig nu få en chance, mand. Hvordan skal jeg kunne komme af med dem? Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Åh. Jeg ved ikke, om jeg sender mig politiet efter, som det hjælper at køre igennem dem her. Det gik engang. Nej, så ikke sådan noget. Så skal vi se, om vi ikke kan få smadret den der politibil. Får vi ikke? Nu bliver vi busted. Ja, det tror jeg, vi gør nu. Så der er jeg lige ved at blive busted. Det gør jeg nu. Nej, jeg nåede lige væk. Oh, no. Men så er jeg helt oppe på 5 politibiler. Ja. Jeg kan ikke lige se nogen ende på det her. Nu. Det var længe, før jeg rammer en politibil her. En på vej og se om de ikke ser mig. Dem. Jo, de gør. Hold kæft, mand. Se om jeg kører lige så stille og roligt. Og så vælter han lige ind i mig. Altså, splitsekunder er en årslæb væk. Og når de så ser mig, så har jeg bare 4-5 politibiler rundt om mig på et splitsekund. Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Wow. Hey, der er stadig en efter mig. Kom så. Jeg lader mig snart blive fanget, og så må jeg se, hvad der sker med dem. Så kan jeg også se det. Det her, det går da ikke. Kom så. Kører vi hernede. Wow.
flyver bare rundt med politibiler. Det er helt ekstremt. Nå, vi kører der videre. Åh, ja. Jeg kan simpelthen ikke se en løse med det her. Der opdagede en bil. Det så jeg slet ikke. Der var det der, mand. Der var min dæk lige. Det ender med, at jeg bliver nødt til at lade mig være fange. Fordi jeg kan ikke blive ved. Bare blive ved med at køre rundt. Fordi jeg kunne sikkert godt blive ved længe. Eller tæt på et par gange, men altså ikke... Jeg er ikke blevet fanget endnu. Ved du hvad, jeg lader mig blive fanget. Og så beklager jeg, det måske er en lidt kedelig episode. Fordi at jeg kommer sgu ikke videre af det her. Der skete ikke så meget i den her episode. Mister altså bilen, og hvad sker der? Så starter jeg bare op her igen. Så ved jeg ikke lige... Det skulle jeg jo køre for 100 år siden så, hvis der ikke er så store konsekvenser ved det. Nå, jamen sådan er det, når man skal lære spillet. Og kende. Der er en let's play, så jeg optager simpelthen alt. Jeg klipper ikke noget væk. Så, men det var altså det for denne gang. Vi ses derude næste gang.